Hej Svans, velkommen til 2 Gamers 1 Accounts. Det er blevet tid til endnu en episode af noget Hive MC. Og vi er på vej ind til noget af det her OTC Uncranked, Oich, måske. Jeg har valgt at bruge Mathias Danmarks Sexy Pack, fordi det var der nogen, der bedte mig om at gøre. Jeg har valgt ikke at bruge Faithful, fordi Faithful Sexy Pack, fordi jeg prøvede den før, ikke? Og det ødelagde totalt mit game. Altså jeg blev sådan, det laggede af mig, så det har jeg lige lade være med. Ja, godt. Det var vi er op til en god start her, kan jeg mærke. Det var meget godt kill. Skal vi se, om vi kan tage nogen dernede? Hvad sker der for mig? I skal se, nogle af mine tidligere games, jeg kan bare ikke kunne ramme overhovedet. Og så i dag, så er det bare blam, død og... Okay, lige meget. Lad os bare fortsætte spillet, uden at kommentere. Åh, nej! Dammit. Hvorfor ser alle sådan der ud? Alle har bare sådan det samme skin. Okay, come on. Thank you. Nej, come on. Hvorfor bliver jeg med, hvis ikke come on? Kom her. Din... Klap. Oh my god. Jeg blev slået ihjel af en pige. Det er jo ikke vildt. Nej, come on. Hvorfor bliver jeg med, hvis ikke come on overhovedet? Okay, det er måske lidt dumt at rush mig. Der er ikke rigtig noget vand, så. Det er en portal, det her gik lige op for mig. Det er en portalbane. Hey. Jeg skulle lige beslutte sig. Godt, jeg fik ham. What? Hvorfor ligger jeg øverst? Det havde jeg slet ikke regnet med. Oh, yes. What? Okay. Det her, det er bare overraskende. Jeg fucking stikker til det her normalt. Så. Måske bliver det... Ah, come on. Hvad bruger man redstone til? Om jeg må spørge. Oh, wow. Jeg kan ikke spinde ham. Okay, nu er det bare væk. Nej, man! Okay, hvis jeg nu... Ja, måske ikke kan ramme ham. Nej! Ej, for fanden. Oh, go. Yes, så fik jeg ham. Det er sådan one in the chamber. Det er det... Nå, det er det OITC står for. Det er one in the chamber, selvfølgelig. Fordi man har kun et liv, indtil man dræber en. Nå, ej, hvorfor gik det ikke op for mig det før? Ej, vi skal lige tage et spil til, skal vi ikke? Nå, hvor skal vi? Okay, ny bane. Så begynder det snart. Det er meget spændende. Fight! Okay, jeg har ikke prøvet den her bane før, vil jeg lige sige. Så det er lige noget info, der måske er lidt relevant, kan man sige. Faktisk burde man parere lidt mere. Jeg tror ikke, jeg får gjort nok. Okay, skal vi se der. Okay, han er for langt væk. Jeg vil blive skudt efter. Det er bare med at bruge sin kugler godt, kan man sige. Eller pile, rettere sagt. Ej, come on, så rammer jeg ikke. Ah, dø! Oh my god. Yes. Nej. Så er der nogen bagved, så bare lige tak. Men hvis det her det er ligesom Call of Duty, hvorfor skal man så slå så mange gange med sin... en økse. Oh my god. Okay. Det er hype. Nej, come on, nej. Dårlig start, mand. Okay, nej, alright. Jeg tager ikke nogen chancer overhovedet. Der har vi. Okay. Det var lidt, jeg ved ikke. Der er bare kaos herinde. Det er helt utroligt. Ej, come on. Man står et sted, og så ben man bare. Ej, come on. Ej, kan man ikke slå hende? Man kan i princippet godt slå hende anden ihjel. Kan man ikke? Godt nok. Yes. Man skal bare helt tæt på, og så skal man gøre det. Det er meget bedre nu. Ej, come on. Oh my god. Okay, det går alt for hurtigt. Egentlig så, hvis I spiller på Hive og gerne vil se noget gameplay for det her, så kan I jo bare skrive, hvad for nogle game modes I godt kunne tænke jer at se. Oh my god, man, jeg er død lige nu, jeg er sådan vibrerer, gør jeg. Det hedder det ikke. Nå, lad os, jeg tror vi skal spille noget survival games, det plejer at være sådan meget populært. Okay, så begynder det sgu. Vi skal være de første til at tage den der chest lige foran os der. Så kom med det. Bare må tage, og så er det bare væk. Ah! Okay.
Jeg lærte bare fra sidste gang, jeg spillede, at man skal skynde sig og komme i gang. Fordi sidst, så endte det med, at jeg døde sådan lige i starten. Og det er altså bare ikke fedt i sådan survival games her. Jeg fik en økse. Godt. Fik også noget TNT. Så det er jo også godt, I guess. Skal vi... Er der ikke nogen... jeg har ikke regnet med, at der var potions, men... jeg ved ikke lige, hvad jeg havde forventet. Og jeg kan se, at han har lavet lidt om på de her svær og sådan noget, så det er mere pvp-agtigt, og selvfølgelig også hotbaren dernede. Jeg tror, den er lavet til sådan noget pvp som Marvel Games. Det er jo okay i sig selv. Der ligger en chest her. Oh, kan jeg ikke åbne med svær? Skal lige huske på. Vi kan sætte noget TNT et sted. Oh, if only we had some redstone. Oh, fik lige en hjelm. Plup. Fedt nok, mand. Super fedt. Awesome. Hey, det gør, at vi kan komme herop. Og hvis bare jeg havde noget flint og stål, eller et eller andet, som jeg kunne bruge. Okay, jeg tror lige, jeg starter den der. Det er sådan ret forvirrende, at man ikke har sådan de der fordelt. Sådan der. Så har vi sådan rimelig godt udstyr. Oh, han ved måske, at jeg er herinde. Det er også ved, han det. Dø, dø, mand! Dø! Åh, oh, godt. Så fik jeg lige alle hans items. Åh, oh, det var godt. Åh, oh, det var ret befriende. Vi gider ikke lige have, at folk kommer hen til os. Og jeg tror ærligt talt, at vi skal lidt længere væk, hvis vi vil have sådan en chance for at overleve. Og grunden til, at jeg siger det, det er, at hvis vi sådan er lige ved spawn, ikke, så er der højst sandsynligt en masse mennesker, der sidder og venter på os. Noget i den retning. Skal vi se, er der noget? Oh, der er en svamp. Så jeg tror, der har været nogle mennesker her. Det kan vi godt sådan fastslå. Så skal vi have noget mad. Går der en derovre? Ja, der går en derovre. Jeg er ligeglad med ham. Jeg skal bare have mit grej. Jeg gider ikke have så meget udstyr, mand. Væk med det. Og jeg kan selvfølgelig bruge det her krog til at have fat i ham. Der går en kylling. Måske skal vi tage. What? Der bliver fløjtet. Oh my god. Okay, så lad os... Der er et rum derinde. Det kan være, vi skal prøve at se, hvad der er der. Det er sådan et moderne hus, skal jeg se. Bare der ikke er nogen mennesker. Jeg vil ikke have... der er et menneske. Godt. Det var godt, at vi lige nåede det. Kom on, dør det! Spasser, mand! Dø! Idiot, mand! Idiot! Nej. Jeg fik mig. Men det var altså også en tæt kamp, det der. Det må man sgu sige. Hvad er det for et sejt skin, der er lige der? Mig? Det er mig, mand. Det er mig. Jeg vidste meget godt, at vi fik ændret vores avatar til at være sådan mere cartoony, i stedet for sådan et Minecraft-skin-agtigt. Fordi jeg har jo skiftet skins en gang imellem. Så ja. Det var slutningen på denne video. Jeg tror bare, jeg holder til at være en sådan survival games video episode, eller survival games episode per video. Fordi de er sådan rimelig lange, og jeg prøver at holde de her videoer så korte som muligt. Ligesom gør dem interessante, i stedet for at det bliver sådan langtrukken, hvis I forstår. Jeg prøver at holde dem sådan kortvarige. Jeg prøver ligesom at tage en hel game af et eller andet, eller to hele games, an på hvad det er. For eksempel sådan her, One in the Chamber and Crank, som vi spillede før. Det sådan går meget hurtigt, hvorimod survival games godt kan tage rimelig lang tid, og det gør det her. Så jeg prøver at holde dem i cirka 7-8 minutter. Nå, men tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag. Han er... Nej, for... Jeg skød mig selv.